det første Guds kærlighed. I Judas brev står det sådan, læs selv brevet. Hold fast ved Guds kærlighed og se med forventning frem til det evige liv, som Jesus Kristus i nåde vil give jer. Hvordan gør jeg det? Det gør du ved, at du bliver i Jesus, ved du lever Gud helt nær. Lever Gud helt nær i Jesus. Hvordan? I og ved din tro, som du fik af Gud, da du blev født på ny, som det står om i Johannes evangeliet kapitel 3, det er den nye fødsel. I Johannes evangeliet kapitel 8, 37, siger Jesus til dig, den der kommer til mig, Jesus, vil jeg, Jesus, aldrig nogensinde forkaste. Du inviteres til at komme til Jesus, at du går ind gennem døren, som er Jesus, ind i Guds rige. Om du virkelig ønsker af hele dit hjerte at holde fast ved Guds kærlighed og livet i Jesus, må du komme nu til Jesus, som er din vej, din sandhed og dit liv. Lad os lige Salmernes bog kapitel 1. Spørgsmålet er, hvornår kommer du? Hold fast ved Guds kærlighed. Bliv du i Jesus. Thank you.